det, og ingen der mener vi skal være sure og gå rundt og pive. Det er jo fuldstændig fantastisk, spilder tid og liv. Jeg siger nej, jeg vælger nej. Jeg rapper nej, nej, nej. Nej, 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 nej. Vi siger nej, vi rapper nej, nej, nej. Nej, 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 nej. En anden vej. Ja, vi tager en anden vej. Kom til gutter, kom så piger. Hvis vi bare kunne se det sådan lidt fra oven, så er der nok nogen, der måske vil flåne. Du kan da se, at det er en syg sag, når alle i klassen har en dårlig dag. Styrer vi noget, eller styrer det os? Skal vi have fred i verden, må det starte med os. Vi må slutte fred med hinanden, holde op med det knold. Hvorfor skændes og bekriges, når vi er et superhold? Syn op, og når vi loller for vildt, når vi synger og digter, hopper rundt og spiller spil. Det er os, når vi er bedst, så vi holdt til hest. Så er læsning og regning næsten bare som en fest. Tro på dig selv, men tænk positivt og andre.